Hvad så det allesammen? Det er KVTS her, og jeg er tilbage med noget mere YouTubers Live! Og I har kommet tilbage med en masse dejlig feedback. Og I har sagt, at jeg skal være i det bedste netværk for at kunne skifte til... eller flytte hedder det. Hvorfor har hun sådan der ting over sit hoved? Nå, vi får ind til at lave en video, tænker jeg. Det er nok en god start på dagens afsnit. At få fyret en masse videoer afsted. Og så skal vi også lige have... Okay, vi skal lige have station 2. Og det er faktisk på TV2, hvis nogen skulle være i tvivl. Og make video. Yo. Og gameplay. Og så skal vi... det er på station 3. Perfekt. Og bum. Og så skal vi join det bedste netværk. Og så er der nogen af jer, der har fortalt mig, at de der VIP-kort, man skal have løjsager, man skal få, eller et eller andet. Det er for at... Altså, så skal man, hvad hedder det? Vent, hvad er det her? Skal vi lige først? Eller, når vi er med nu? Okay, super. Så nu kan vi flytte. Men for at man får de der VIP-kort, så skal man tage med til forskellige arrangementer, de inviterer til og sådan noget. Og det er så den måde, man ligesom får de der VIP-kort. Det lader i hvert fald til at være sådan, det fungerer. Og nu kan det godt være, at jeg joinede på et dumt tidspunkt, fordi det er måske starten af måneden, slutningen af måneden, jeg ved det ikke. Men vi skal i hvert fald klare det inden for et eller andet bestemt tidspunkt. Okay, 3. februar, det er perfekt. Jeg var endelig en del af det bedste netværk. Okay, så det er... Så man skal blive i det her netværk under alle omstændigheder. Så det er jo perfekt. Hvor er vi hen? De kommer der. Super. Hvor er vores setup? Vi skal ikke derud. Hvor er vores setup hen? Og hvad er vores mål her? Okay, så vores mål nu er at blive den bedste i verden til alt. Men hvor er vores setup? Er det... det var soveværelse, men vores setup, hvor er det? Pakke. Hvad er det? Er det fordi vi er medlem af det bedste netværk? Ej, det her hus, det er jo fuldstændig uoverskueligt. Hvor er jeg henne? Hvor er mit setup hernede? Er det her mit setup? Nej, det er Karina. Hun sidder hernede. Hvad fanden er det for noget fis? Karina, okay, vi får ham. Hvad fanden laver du derude? Du skal da ikke stå og danse og te dig som en tosse. Gameplay. Nå, så blev de videoer, jeg satte dem til at lave jo før, ikke til noget. Okay, så det her, det er setup nummer 2. Og så skal vi have... Når han er i gang med at lave en video. Er det her setup nummer 1 så? Vi vil ikke betale for det fis der. Vi er nummer 1 i verden. Tror jeg. Det må vi være. Er det her vores net... Okay, der er en space station. Kan vi flytte til den? Nå, okay, vi er nummer 2 i verden. Okay, så Naomi er nummer 1 eller sådan noget fis. Og vi skal så være nummer 1 nu. Og hvordan bliver vi så det? Det er jo et godt spørgsmål. Vi laver også lige gameplay af det her. Og det her, det er station 1. Okay, super. Så det er vores... nej, det er jo ikke godt. Vi skal ikke lave video endnu. Nej, vi skal sove først. Det er jo voldsomt upraktisk ikke at have sovet først. Sådan der. Og hvor er vores... network event. Det skal vi til. Ellers så tror jeg ikke, vi kan blive ved med at være nummer... Eller være i det her netværk, hvis vi ikke tager med til de der events og sådan noget der. Og han har en video, som... vi kan ikke acceptere den, før vi ligesom har lavet vores video, tror jeg. Kan det passe? Ja, det passer nok meget godt. Så skal vi genoptage. Jamen, det er noget fis. Det er noget fis. Nå, lad os lave den her video. Og lad os tage det her klip. Og lad os bare tage det her klip. Det passer ikke, men det er det eneste, vi lige umiddelbart kunne gøre. Så tager vi den her. Og den her. Men noget tyder på, at vi skulle prøve at slå Naomi et eller andet af pinden, for ligesom at kunne blive den bedste YouTuber i verden. Ligesom Pokémon, der vil man også være den bedste. Tror jeg. Det plejer at være sådan, det fungerer. Så nu skal vi sætte den sammen, og hvordan gør vi så det bedst muligt? Sådan der. Nej, vi tager den der ud. Kan vi optimere det her bedre? Tror jeg ikke.
og noget sound. Og Mirror har jeg fået at vide, det skulle fjerne alle copyright claims. Jeg ved ikke, om det er sandt eller falsk, men vi har heller ikke rigtig nogen copyright claims i den her video alligevel, så det går nok. Hvorfor har vi fået en armchair? Okay, det er åbenbart Karina, der har købt os en stol. Fordi det var også det, vi bad hende om at gøre. Lad os kigge på resultatet af den her video. Den er perfekt. Det er faktisk rimelig høj videokvalitet, så den kan vi godt sende afsted med god samvittighed. Så er der hende her med hjelmen. Hun er voldsomt dårlig, men hun havde en hjelm, så hun er lidt cool. Sådan der, publish. Og hvor kan vi se, hvordan vi ligger i verden? Vi ligger stadig vi ligger nummer 1. Så nu kan vi vel flytte til Space Station? Nej, hvorfor kan vi ikke det? Nå, okay, man skal have 100.000 eller hvad? Før man kan flytte. Okay, så skal vi jo bare spare op til det, tænker jeg. Så skal vi i gang med at lave flere videoer. Flere videoer. Kom så. Mav. Walkthrough. Og det er station 2 til hende. Perfekt. Og ham der, han skal også i gang med en video. Og det bliver bare samme spil igen, fordi det er rimelig høj interesse fortsat. Og alt sådan noget der, finurligt noget. Og station 3 til ham. Continue. Bum. Og så skal vi selv i gang med en video. Vi må heller lige få snakket lidt med hende, så hun ikke bliver sur og vælger at forlade os alligevel. Nej, okay. Okay, det steg, og så forsvandt det, og så steg det igen, eller hvad? Lad os lige give hende et kram. Så hun ikke bliver alt for stødt over det. Åh, var det nuttet. Så står de bare i ansigtet på hinanden og optager videoer. Nå, lad os lave en ny video. Og vi skal til en præsentation den 7. Så det er lige om lidt, vi skal afsted. Vi kunne måske godt lige have sovet og sådan noget derinde, men det gider vi ikke alligevel. Så står vi alle tre her og bare... Vent. Nå, okay, vi skal afsted nu, så det nåede vi ikke. Vi nåede ikke at lave videoen, det går nok. Vi må hellere blive iklædt noget pænt tøj. Sådan der. Passer det ikke meget godt? Ej, det er måske lidt grimt. Hvorfor har vi briller på? Ej, han står altså voldsomt mærkeligt og slår sig selv i hovedet. Nå, lad os gå til event. Jeg skal også købe mig noget mere tøj. Det bliver, når vi kommer tilbage fra det her event, så køber vi nyt tøj. Åh, der er en ting her. Åh, ej, var den fed. Nej, var jeg glad for den. Tak, Karina. De her præsentationer er altså også bare gode, de er. Man får rigtig meget ud af dem, og man føler slet ikke, man spilder sin tid. Attention! Og så har jeg fået at vide, at hver gang jeg klikker ind her, så pauser jeg faktisk spillet. Ja, men det forstår jeg ikke, fordi det kører videre i baggrunden, så forstår jeg ikke, hvordan det pauser, men det er fint nok, så lad jeg være med det fremadrettet. Men vi skal spare 100.000 op, før vi kan flytte i Space Station, men vi ligger nummer 1 i verden. Så det er rimelig store sager, kan man godt sige. Han har altså en god hård dag. Det vil jeg gerne give ham. Okay, og det er så den 9. februar, at det her spil bliver released. Og der skal vi så købe det, og så spille det, og så bare blive de bedste i verden nogensinde. Og så har vi været til det her event. Det er perfekt. Altså, så er vi nu bare dagens helte. Dagens helt, måske. Ikke helte i flertal. Det vil være lidt mærkeligt. Kan vi finde nogle... Vi skal finde Naomi. Naomi, min ven. Det er jo Alicia. Hvorfor er du ikke derhjemme og arbejde? Har vi ikke allerede hyret ham? Hvorfor... Nå, fire. Okay, det giver meget god mening. Er du Naomi? Hvor er du, Naomi? Er der en, der hedder Naomi? Okay, man må tænke, at det er en eller anden vanvidsfreak, der har sådan en kokkehue på. Ligger nummer 27 og kommer ind i kampen, altså. Der er Emilio. Chas. Altså, Derek. Nej, du hedder Kale. Nå, vi går ind i sikkerhedsvagten. Det er fast rutine, og lige skub ham lidt væk. Sådan der. Skub ham. Sådan der. Sådan der. Så poserer vi lige for pressen, og så går vi bagefter. Det er gratis XP lige der. Vi er stedet til level 36. Woohoo! Ved du hvad, du skal slet ikke sige noget til mig. Du står gemt væk bag ved det der lærred, så du kan ikke se mig alligevel. Så du kan godt glemme det. Du skal ikke komme her og belære mig om alting.
Okay, er vi blevet inviteret til en til? Vi skal stadig lave video. Nå, vi er allerede i gang. Vi skal sove lige først, sådan så vi lige får noget mere energi og sådan noget der. Og spiser lidt og sådan noget der. Det vil være godt, tror jeg. Jeg må hellere lige komme derover. Jeg håber virkelig, at den der space station er mindre, så jeg kan finde rundt. For hold op, hvor det er besværligt det her. Med at der bare er ting over det hele. Og jeg ved ikke hvad, altså. Lad os spise en hotdog. Det er altså godt. Der er en kaktus. Den tror jeg faktisk selv, jeg har købt. Vi optager den her video, og så køber vi ting til lejligheden her, eller huset, eller hvad man kalder det. Det er nok mere et hus end en lejlighed. Og lad os tage den der. Vi er oppe på 75 lyspærer, så det er jo faktisk rimelig stort efterhånden. Så vi kan lave gode videoer snart, håber jeg. Men ja, lidt godt laver vi nok, siden vi har fået 2,4, næsten 2,5 millioner subscribers. Og lad os lave et rød. Bum bum. Og så den der. Så ved jeg ikke rigtig, hvad vi, om vi kan putte flere ind. Det kan vi ikke. Så skal vi redigere fiset. Sådan der. Det bliver godt det her. Det bliver den bedste video nogensinde. Okay, det gør det ikke. Så tager vi den der ud, og den der, og så der. Ej, det er perfekt. Det er perfekt. Det er jo en perfekt video allerede der. Vi mangler noget sound, og noget af det der, og lidt mere sound. Sådan der. Og lidt mere af det her. Sådan der. Det er perfekt. Og så, bum. Jamen, det er perfekt. Hvor mange gange fik jeg interessen er høj. Det er perfekt. Hvor mange events er der lige? Jeg synes ikke, vi laver andet end at tage events. Du har en video. Nej, du har ikke en video. Hvorfor har du ikke en video? Er det udløber de over tid, hvis man ikke siger ja til dem i tide? Og så bliver jeg sur. Så bliver jeg sur. Så bliver jeg sat med gal. Sådan der. Og har han ikke også en video? Nej, du kan ikke tage hjem nu. Og Imani, vi skal ikke snakke. Det er et overstået kapitel. Nej, tak. Og start video. Og han var allerede på vej hjem, og så sætter jeg ham bare til at lave videoer. Så kan han lære det, kan han. Vi må hellere invitere Karina. Hvor er Karina? Invite home. Er hun der ikke allerede? Det er hun ikke engang. Der kommer hun gående der, stille og roligt. Ind af garagen, skulle jeg til at sige. Lad os lige snakke lidt med hende. Det er nok meget smart at få snakket med sin kone. Det er egentlig meget godt, at man stadig efter at have været gift, at man stadig kan få hende til at grine og sådan noget der. Okay, vi skal til præsentation nu. Altså, jeg synes altså ikke, vi når at lave andet end at tage til præsentationer efter præsentationer. Ja, lad os tage afsted i det her fine tøj, vores bryllupstøj. Vi har ikke skiftet tøj siden. Okay, og så efter det her, så er det, at vi køber nye ting til lejligheden eller huset. Men vi når det slet ikke, altså. Vi er bare travlt beskæftiget af at lave damer, og lave videoer, og så tage til events. Vi laver ikke andet, altså. Vi er en travl mand. Og det der spil, jeg skulle købe, den 9. er også kommet ud, og det har vi slet ikke fået købt endnu, eller noget som helst. Jeg er et dårligt menneske. Tilsyneladende. Okay. Det er gode ting, han siger. Jeg kunne ikke være mere enig. Sådan der. Og så burde det slutte lige om lidt. Jeg håber, det er de rigtige events, jeg tager med til. Det må det næsten være for at få de der VIP-cards et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det ellers skulle være. Og så går vi. Sådan der. Så går vi hjem igen. Jeg tror ikke, vi får noget ud af at snakke med folk. I har sagt, at jeg skal prøve at finde nogle store YouTubere at collaborate med, men lad os lige posere. Vi skulle have skubbet sikkerhedsvagten væk, men jeg synes, det tager for lang tid i forhold til, hvad man får ud af det. Sådan der. Ja, jeg er på vej væk. Du behøver ikke blive sur på mig. Bliv sur på dig selv over, at du ikke er blevet til andet end en sikkerhedsvagt. Han har en video klar. Nej, okay. Ind igen. De må vel... Så begge der... Hvor blev hun nu af?
Du skal make video. Ja, super. Kan vi nå det, inden hun går? Det håber jeg. Så går hun tilbage. Hun er altså på vej hjem og klar til at holde ferie eller et eller andet. Workstation 3. Nej, 2. Hun er på Workstation 2. Det er jeg helt overbevist om. Og vi skal købe nyt ting. Købe nye ting. Nyt tøj og nye ting og sådan noget der. Det er perfekt. Det må være herinde. Hvad skal vi købe af tøj? Shirts. Hvad er der her af lækre ting? Oha, det er en poloshirt, der er pink. Så bliver det ikke meget bedre. Rockstar outfit. Den ser da voldsomt grim ud. Siger jeg, køber. En sweater. Tuxedo. Vi skal også spare nogle penge op, så vi kan flytte snart. Så det er måske ikke alt for godt, at jeg køber alt for mange ligegyldige tøjdele. Men vi skal også have købt noget idea. Okay, ja. Jeg ved ikke, om det er alle de her events, jeg skal tage til, men nu gør jeg det alligevel. Jeg ved ikke. Åh, lad os lige købe de her katanasvær. Det kunne være lidt cool. Hvad er det her for nogle ligegyldige ting, man kan købe? Åh, fodbold. Og det er dyrt. Nå, vi køber det. Sådan der. Og vores computer her er ved at gå i stykker, så lad os lige reparere den. Nej, vi skal simpelthen til event igen allerede. Vi kunne lige komme hjem. Så kan vi tage den her på. Åh, det er lidt cool. Det er mega cool, det her. Har vi ikke nogen shorts? Nej, det har vi sikkert ikke købt endnu. Så vi tager Spider-Man på. Eller vi tager ikke Spider-Man på. Det ville være mærkeligt, hvis vi tog ham på, men vi tager... Ved hvad, vi tager fuld kostume på. Undtale, vi skal lige have slipset af, tænker jeg. Det er måske lidt mærkeligt. Sådan der, så er vi super mærkelige. Klædt ud. Okay, det måtte vi ikke se, hvad var. Det er også fint nok. Ah, men jeg glæder mig allerede til det her College Aerobic. Det lyder som et fedt sted. Tag til aerobic. Men de der mennesker når aldrig at publicere deres videoer, fordi at vi er til de her events hele tiden. Det er mega irriterende. Og han har altså noget cool hår, det er pink. Vi kan ikke zoome yderligere ind. Det er lidt ærgerligt. Det ville ellers være meget rart, hvis man lige kunne få et bedre kig på hans hår. Vi kan kigge på os selv som Spider-Man. Han har altså også noget cool hår. De har alle sammen sådan noget farverigt hår og masker og jeg ved ikke hvad. Og så er der mig. Jeg har ikke nogen maske på. Jeg er bare klædt ud som Spider-Man. Det er også meget cool. Det var fint. Lad os komme afsted. Og lad os lige gå over og posere, få taget et billede, og så smutter vi hjem. Fordi det gætter jeg på, det giver godt lige at være sådan lidt cool. Og det er der en, der... Okay, vi kan godt. Super. Og så bliver han sur lige om lidt, og det er voldsomt irriterende, fordi vi er allerede på vej væk, før han overhovedet når at nævne noget. Men jeg tror bare, han har så lavt selvværd, så han føler bare et behov for at skælde ud på alle. Sådan der. Og der er en pakke. Open. Og... Show result. Endelig når vi at få smidt deres video ud, før det og der. Oh. Show result. Yes. Det er perfekt. Smid det ud. Sådan der. Og... Accept. Jamen, det er bare pisse irriterende. Prøv at kigge her, mand. Vi skal afsted den 14. og 15. og vi er kun lige kommet hjem. Og så skal vi også til fest. Ej, hvor er det træls det her. Jeg føler virkelig ikke, at vi laver andet end at... Åh, han ser træt ud. Eller også er han ked af det, fordi han ikke skal lave flere videoer. Åh, men altså, vi laver ikke andet. Nå, lad os tage en... Ej, det er måske også lige overkanten. Lad os tage den her på... Ej, vi kan tage den her creeper Minecraft-inspirerede ting på. Og så skal vi have de her blå bukser på, fordi dem kan jeg godt lide. De er meget cool. Og så de er lidt røde. Ah, vi tager grøn på, så de matcher til hans trøje. Og så tager vi briller på også. Harry Potter-brillerne, eller vi tager de lidt mere klassiske, stille og rolige briller på. Og hvad skal vi så gå op i her? Lad os tage den her. Okay, lad os prøve det. Det lader til at være interessant. Og så skal vi til Disco Dasco. Sammen med vores medarbejder, som faktisk burde være herhjemme og lave og tjene os penge. De er voldsomt dyre at have, og så... Oh, nej, vi nåede ikke at kigge på resultatet af den video, åbenbart.
Nå, lad os danse med... Det er noget Gangnam Style, vi er ude i, så det er meget cool. Og så tager vi hjem. Sådan der. Det var en super fed disco-dasko. De slår hovederne sammen, og så tager vi hjem. Yeah! Yeah! Og så... Nej. Make video. Det får vi ind til igen. Vi skal også have ansat en mere lige om snart, tror jeg. Tror jeg måske vil være en meget god idé. Og hvor er han? Han er derude. Nå, okay. Det er station 2. Vi skal reparere den der. Fik vi ikke op, eller repareret den sidste gang? Det kan godt være, at vi ikke fik gjort det. Jeg synes ikke, vi laver andet end at arbejde. Jamen, vi skal til event allerede igen. Øj, jeg bliver snart gal. Hold da op, hvor er det irriterende. Vi laver ikke andet end at rende til event, altså. Og fik vi sat ham til at lave en video? Kan vi nå det? Kan vi nå det inden? Vi prøver. Og det er station 3, han er ude i. Okay. Vi fik sat ham til det, inden vi tog afsted, det tror jeg. Men altså, okay, det er Merciless Lacrosse. Og det ser også super interessant ud. Det må vi hellere få købt også. Men vi skal snart købe nogle af alle de spil, vi kigger på her, for ellers så begynder det nok at blive sådan lidt kedeligt, for vi optager kun det samme spil, fordi jeg ikke kan nå at købe noget, før vi skal afsted til det næste fucking event. Ah, men altså, jeg bliver snart gal. De siger altså nogle kloge ting hele tiden. Men vi har snart råd til at flytte. Vi mangler kun 19.000, hov. Og vi har udgifter hver måned for 5.000. Så det er relativt dyrt. Men vi tjener altså også rimelig meget per video, så det går nok. Hvor meget koster? Hun koster 1,1, og han koster 1,9. Så det er rimelig dyrt, men det går nok. Vi bliver ligesom nødt til at spendere de penge, for ellers så tjener vi ikke penge. Og så simpelt er det. Og lad os lige posere lidt mere. Vi er level 37. Vi var i level 36 tidligere. Vi skal lige vente til, han er gået væk ellers. Okay, er det ikke vores gut? Nej, det er Leia. Ham kender vi ikke. Men han ligner ellers ham der, vores gut der. Og så lad os til hjem. Inden han bliver sur. Ja, lad nu være. Vi er den største YouTuber i verden, og så snakker han sådan til os. Jeg synes altså, han har misforstået et eller andet. Vi skal reparere den der computer nu. Vi skal ikke gå ud. Vi skal reparere. Der, repair. Og så skal vi kigge på hans video, når han er i gang stadig. Og så skal vi få sat hende her i gang. Og så får vi købt et spil. Og det gør vi lige med det samme, lige så snart vi kan. Og det er station 2, hun har. Perfekt. Og... Og derovre. Har vi repareret? Det ved jeg ikke, om vi har. Nå, vi var allerede i gang, fjollet. Go shopping. Så skal vi købe et spil. Det tror jeg vil være meget smart lige at få gjort. Fordi det bliver nok lidt ensformigt, at det er det samme spil, vi har optaget de sidste 5 uger eller sådan noget. Kom ud den 21. januar. Top sellers måske? Eller er det ude i best rated, vi er i? 5. februar, eller 9. hedder det. Vi køber bare en masse spil, og så får vi dem sikkert ikke brugt, men alligevel, vi køber dem. Så går vi ind og sover. Okay, det gør vi så ikke. Vi skal til event igen, altså hvad sker der? Sådan der, så laver vi lige en bitte åbning af pakke. Så åbner vi lige den næste, mens vi kan. Det kunne vi så ikke. Åh nej, vi mister subscribers nu. Jamen, vi kan jo ikke lave flere videoer, vi tager med til de her dumme events hele tiden. Nej, det er fint. Men det bliver så også det sidste. Jeg ved ikke, om vi får noget ud af at tage med til de her events hele tiden. Sikkert ikke. Anden vi mister subscribers, og det er lidt ærgerligt. Når vi er sådan hårdt arbejdende YouTuber, der bare prøver at slå igennem. Og new talent point og maximum light bulb increase. Det er jo perfekt. Det er jo perfekt. Og så slutter det lige om lidt, og så kan vi tage hjem igen. Og så skal vi måske lade være med at tage med til alle events, vi bliver inviteret til, fordi det bliver lidt kedeligt i længden. Det er ikke det mest interessante at sidde på og kigge på det her. Og attention. Det koster ikke særlig meget. $1. Under $1. Og det kommer ud den 17. februar.
det er lidt fjollet, de holder et møde omkring et, eller en præsentation omkring et spil, der ligesom kommer ud dagen efter. Jeg synes, det virker sådan lidt fjollet. Man skal jo holde det sådan, så man opbygger en masse hype omkring et spil, sådan, så man ligesom tænker, oh my god, det må jeg bare spille. Og så går der sådan et halvt år, før det kommer ud, og så tænker man bare, endelig, og så er det bare det værste lort. Det er perfekt. Så får vi lige en masse gratis XP igen. Altså, det er rimelig meget XP hver gang. Sådan der. Og så skal vi optage et nyt spil, tænker jeg. Seahorse. Okay, så hun har været på kursus, eller hvad? No thank you. Nu har vi altså været med. Endelig får vi en tak for at tage med til de der dumme events. Endelig, siger jeg bare. Lad os få sovet, spist og optaget en video. Vi skal også sætte dem i gang. Eller, hun er i gang, så sætter vi ham i gang. Make video. Yo. Og hvad har vi at spille her? Og first impression, det kan vi godt gøre. Ah, det er 11 dage gammelt, 9 dage gammelt eller sådan noget. Det er lige på grænsen, tror jeg. Men at vi prøver, så lærer vi, om vi kan det. Og køleskabet står der, og så spiser vi lige. Og så bliver det bare godt. Han tjente 4.000 på sin seneste video. I har også sagt, at jeg skal promovere videoen, så det vil jeg prøve at se, om jeg kan huske. Det er ikke sikkert, at jeg husker det. Men jeg skal nok prøve. En hot dog igen. Og så har vi nok. Og new gaming video. Ja, lad os prøve det her spil. First impression. Nej, lad os prøve det gameplay. Det gør vi. Jeg ved ikke, hvornår det er godt at lave et review af et spil. Det finder jeg sikkert ud af på et eller andet tidspunkt. Det kan I eventuelt lige sige mig, hvornår det er godt at lave et review af et spil. Om har jeg sat ham til at gøre det på den samme stationær som mig? Ej, hvor er jeg fjollet. Og så skal vi jo så på station 3, eller... Nej, det er Occupied. Nå, det er fordi det er samme spil, eller hvad, så kan vi ikke? Nå, nu kan vi. Nu er han også færdig, nu går han. Så står der bare en trund i baggrunden og viser røv. Det giver sikkert også nogle ekstra visninger. Det kunne være, man skulle overveje det. Nå. Lad os bare tage den der. Og der. Og så tager vi den her med copyright. Og så prøver jeg at bruge det der mirror, som jeg har sagt. Det skulle åbenbart gøre sådan, så det er, der ikke er copyright claims eller sådan noget. Det kan også godt være, at det er helt forkert. Men vi er også med i det bedste partnerselskab nu. Så det kan godt være, at det måske... Altså, der er 90% chance for ikke at blive taget, når man bruger copyrightet materiale. Så det kan være, at det er det, vi skal gøre i stedet. Eller ikke i stedet. Det, så kan det være, at det er det, der sker, så vi ikke bliver taget for det alligevel. Og min computer lader til at være ved at gå i stykker igen, så det kan godt være, at vi snart er ude i en ny computer eller en reparation, lad os kalde det det. Det er i orden, Karina, min ven. Det er hyggeligt at se dig. Jeg har også savnet dig, Mus. Jeg ved ikke, det ville være lidt mærkeligt, hvis man kaldte hende det. Specielt fordi hun er et spilkarakter, ikke? Så ville det være lidt ekstra mærkeligt. Nå, okay, det kunne vi ikke. Nå, det er sikkert fint, er det ikke det? Nej. Jo, lad os bare gøre det. Vi skal bruge en masse. Vi prøver at bruge mirror i hvert fald. Det er i hvert fald sagt, så det gør vi. Og det kan være, at det er helt forkert, men det går nok alt sammen alligevel. Sådan der, publish. Og I har også en video hver især. Show result. Så kan det være, at vi rent faktisk kan flytte i næste afsnit. Det kunne være lækkert, hvis vi kunne det. Der står du. Hvorfor har jeg... Nå, jeg har sat hende i gang med et kursus, eller hvad? Eller har hun selv besluttet sig for det? Ah, men altså, jeg betaler ikke for det fis. Har jeg sat hende til det? Det synes jeg altså ikke, jeg har. Nå, vis resultat. Altså, hun er begyndt at blive okay til de her forskellige ting. Hun er ikke den bedste, men det er okay. Hvor er Karina henne? Der er du. Karina, lad os snakke med hende. Og Kamren har åbenbart... Er det ham igen? Okay, det er mærkeligt, at Mau har, eller Maif, eller hvad hun hedder, har kommenteret på vores egen video og sagt god for det. Altså, det er lidt fjollet. Jeg synes, det er lidt underligt. Jeg ved altså ikke, om jeg gider promote. Vi promoter i hvert fald den her med et hashtag. Hashtag YouTubers Life, hashtag honey. Det er lidt mærkeligt, men lad os bare gøre det. Vi skal også tage et selfie. Lad os lige tage et selfie med ham der gutten i baggrunden. Sådan, så sidder han lige dernede på gulvet. Det er super hyggeligt.
publish. Om det er slet ikke underligt. Åh, lytter gode kommentarer. Promote. Hashtag. Yes, lad os bare gøre det. Jeg har sagt, jeg skal gøre det, så nu gør vi det. Jeg ved ikke, om det vil give bedre at bruge det dyreste, men nu gør vi i hvert fald lige sådan der. Vi skal også i gang med at lave en ny video. Vi skal også sætte ham i gang med en ny video. Hvor er han henne? Der. Make video, Jojo. Og jeg tror, vi er ved at få så mange spil, så den ikke kan load dem hurtigt mere. Gameplay. Og hvor er hun nu henne? Det går så lynhurtigt alt det her. Og der er hun. Og make video. Og nu kommer Karina satme tilbage. Hun er kun lige taget afsted, og så kommer hun tilbage lige efter. Åh, men altså, hvad skal der blive af det? Workstation 3, ja, det... Jeg tror, jeg bytter om på deres stationer nu. Nå, jeg tror også, at vi er nået til et punkt i videoen, hvor jeg vil takke af. Jeg prøver et lidt kortere afsnit i dag, fordi der er flere af jer, der har kommenteret på, at de gerne skulle være lidt kortere. Så det er det, vi gør i dag. Så må I sige, hvor lang tid I vil have det, hvis de skal være længere eller kortere, eller hvordan. Så skriv en kommentar med det. Men jeg håber, I har kunne lide den her video. Hvis I har kunne lide den, er I mere end velkommen til at smide et like. Også meget gerne en kommentar, og så ses vi næste gang. Hej hej.